rörelsen. Jag spränger den. Den tör. Och upsi. Väska jag tog upp en väska och stöka. Nej, en går i stöker. Den ska vi vist be at have fikset, hva? Ja, den skal vi have fikset. Hurtigt. Og nu er jeg lige i gang med at bygge den, så nu tager jeg lige stille. Okay, nu tror jeg, hvis vi lige kigger os lidt omkring og ser, hvad vi skal lave. Ja, måske har vi faktisk noget at skulle lave. Ja. Det har vi helt sikkert. Lad os lige komme hen til banken og kigge lidt på den, hvordan det fungerer derhenne. Jep. Lad os lige kigge og se, hvad der er derhenne, jep. Yes. Ja, nu er vi lige hen ved banken. Som I kan se, er den ret stor. Og den er i december også fyldt med fælder og alt muligt. Og der er et stort skattekammer, jo. Ja, nu skal vi lige til at kigge på politistationen, ja. Den har vi nu set. Skal vi lige hen til en lille bitte landsby og kigge lidt rundt. Jep, det er jo super fint der. Men det er jo nu lidt overtaget i gang med zombier, som I ved. På natdonnet. Men nu er det jo ved at være morgen, så nu er vi jo lidt heldige, jo. Så. Lad os lige kigge lidt på det. Se, der står. Der går lige en kat. Det er jo. Ja, ikke? Der er en kat. Lige der. Okay? Der er en kat. Yep. Se, hvad havde jeg ret? Se. Hvad? Det er det morgen. Ret.